Kødsmag. I kan godt forestille jer fedt, ikke? Victor, vil du her? Nå, ja, så må vi sgu lige spare på kræfterne. Ja. Hvis der er nogen, der er helt vilde for at være med i vores lille salatkonkurrence. Ja. Jeg har jo faktisk en præmie. Ja, men så lad mig bare lave den salat som vinder. Kan jeg få præmien med det samme? Ja, og hvis der er nogle meget gode, så er der måske 2 præmier. Hvis der er nogen, der har lyst til at være med i en Har I en bold eller et eller andet, han kan lege med? lille klue, man kan lave. Jeg må for en gang skulle bakke det op. Hvad har du? Jeg skal nok lave en salat. Hvad du har købt ind af grøntsager? Jamen, der er gurk. Ej, hvor spændende. Gurksalat. Den vil, selv hvis der kun var agurk, ville jeg også kunne vinde den. Der er... Var ude se den film? Hvad har han? Var ude faktisk det? Vi er også på en især. Jeg tænker lige på, hvad der ikke Ja? Der er oksekød. Ja, det er dejligt. Så har vi jo musik. Og har du løbet herovre? Er du løbet herovre? Skal ikke snart i bad? Jeg skal lige have lavet det. Det vil de ikke vælge med. Og hvad med det, vi venter på? Du vil låne noget af mig? Ja, ja. Nå, er det den eneste, der mangler? Har du stillet de samme spørgsmål til Lars, inden vi kom? Nej, altså jeg blev overrumlet jo. Fordi jeg vidste jo slet ikke, at Lars han havde kærester. Han havde jo kun veninder. Så lige pludselig så står han sgu med en kæreste. Nå ja, det er jo veninder. Er hun en kæreste? Det er jo bare veninder. Ja. Det er godt. Ja. Teoretisk set kunne det jo godt have været 3 par, ikke? Men altså... Kutter. Vi kunne flytte dig. Nej, det interesserer ikke for piger nu. Far ting, han har ikke sagt. Kan du ikke lige give en oplysning i trampolinspring? Så værsgo.